Men det bliver spændende 4 omgange altså i supermellemvægtklassen. Ja, det er nogle gode træffer her fra Mehmet. Kommer både til hovedet og til kroppen, og der han har modstanderen i gulvet. Trandafir er nede og til tælling. Ja, det var et leverhug. Og han er oppe igen. Er klar til at fortsætte, men der kom der i hvert fald noget af det rigtige fra Mehmet. Et dybt stød. Og han fortsætter bare det høje tempo. Han skal bare fange ham i ubalance, og så ryger han i kanvasen igen, og en ny tælling. Jeg tænker bare, om rumæneren han er kommet for at hente sine penge. Og tandbeskytteren er også spyttet ud. Han ligner en mand, der er færdig. Yeah. Han kommer ikke op igen. Okay, nok noterer sig et enkelt nederlag mere, og det gør han sejr til Mehmet Utkutas. Vinder på knockout i det røde hjørne. Mehmet Utkutas!